Hvad er der lavet? Herfra på den udvendige side, tjekker, kører herover, så har I egentlig kontrol af skulderbladene ved hjælp af albuerne her. Og nu skal I lige passe på den her. Den knækker her og bare presser lige ned. Så bevæger sig herover. Jeg kan godt lide at tage øjnene, så kan jeg nedlægge til det. Herfra lige ned, og nu har I knækket her. I kan lægge på her også, men vi går lidt videre med. Så han støder, I går på den udvendige side, han støder med højre, tjekker, går herover, presser ned efter, og det er starten. Okay.